Hi, my name is Pernille. I'm right now on my way to Tanzania, where I'll be participating in a 3-week journey with the organization Young Global Pioneers. Here at Lake Manyara, we'll have a short visit. Jeg har været i Tanzania i 3 uger og sammen med en organisation, der hedder Young Global Pioneers. En dansk organisation, der prøver at danne et netværk af unge talenter på tværs af alle verdens lande. Vi var afsted 23 unge mennesker i alderen fra 19 til 25. Afsted for at danne grobund for et netværk, som så optimalt set skulle gælde resten af vores liv. Det var interessant for mig at komme med, fordi at jeg specialiserer mig i bæredygtige byer, og jeg tror på, for at være med til at lave fremtidens byer, så er det vigtigt at have en stor forståelse for andre kulturer. Så jeg så det lidt som en måde at lære en masse andre mennesker at kende og finde ud af, hvordan andre mennesker lever i deres byer og i deres lande. Vi havde undervisninger hver dag om formiddagen. Vi startede som regel med en timeundervisning i Swahili om morgenen, og så havde vi en forelæsning fra nogle forskellige personer efterfølgende. Så var vi på safari den første uge også. Kørte først ud til Lake Manyara, og så sluttede vi så hos en stamme, hvor vi blev vist rundt i deres lille landsby. Det var et rigtig, rigtig godt besøg hos ham. Han også for ingeniørerne, fordi at han havde lavet sit eget lille biogasanlæg, hvor han havde fundet ud af, at han kunne bruge kolort og kourin blandet sammen med vand, og så hælde det ned i en tank, og så kunne det stå der og gære. Og så kunne man kunne se, at der var overtryk inde i den her tank, han selv havde bygget af ler. Så kunne han åbne et håndtag, og så løb gassen fra den her tank ind i hans hus, og så havde han elpærer og gas i sit komfur. Efter der flyttede vi ud i en SOS børneby. Børnene de har normalt en SOS-mor, og så bor de sådan 8-10 børn med en mor op til 15 år, så kan de ikke bo der længere. Det jeg helt sikkert har fået ud af det, det er, at jeg har fået vendt op og ned på min egen opfattelse af, hvad jeg troede, jeg vidste. Der var en masse ting, jeg tog ned, og det ved jeg godt, og det synes jeg, de her ting om, eller det er jeg helt sikker på, at det er sådan. Og personligt var det en kæmpestor udvikling, og jeg tror virkelig, at det kommer til at give mig noget at have de her kontakter i andre lande med nogle helt andre fagligheder end mig selv. Det tror jeg virkelig. Okay, are you ready? You're gonna say Young Global Pioneers, right? Okay, so 1, 2, 3. Young Global Pioneers!